Hej med jer, og velkommen til Jennys hjemmeskole. I dag har jeg fået besøg af Delle-Kaj. Hej med jer alle sammen, og hej Janni. Den blå farve, den passer rigtig godt til dig. Tak i lige måde. Ja, tak. Og vi skal løse to opgaver for vores helt nye Jesperhus opgavehæfte. Nu? Det her opgavehæfte, det er lavet til alle jer derhjemme, og det er fyldt med sjove opgaver med Delle-Kaj. Ja, der er mig. Og Hugo og alle vennerne fra Jesperhus. I kan også selv få fat i opgavehæftet, og jeres forældre kan læse mere om, hvordan man gør, inde på vores Facebook-side. Hmm. Delle-Kaj, ja? Hvad for en opgave har du valgt? Jo, nu skal du se, Janni. Jeg har taget den her, hvem har spist flest mad? Mm. Og i den, der skal man gætte, om det er de røde eller de blå pirater, der har spist flest gulerødder. Ah, det bliver spændende. Ja. Jeg har taget den her med, der hedder Jesperhus Hits, hvor man skal sætte vores Jesperhus-sange sammen med en Jesperhus-karakter. Hvis der er en sang om frikadeller, så skal du sætte den over til mig i går. Vi når til det senere, Delle-Kaj. Ja. Når vi så har løst de to opgaver, så kan vi klippe to frikadeller. Nej! Jeg elsker frikadeller! Det er nemlig det, jeg ved. Det er måske min yndlingsting. Er det rigtigt? Ja. Ud fra det her stykke papir, og så kan vi sætte det på æbetræet. Jamen, Janni, det er jo slet ikke der, frikadeller hører selv. Nej, det er også bare for sjov jo. Ja. Men før vi gør noget som helst, så skal du skrive dit navn på opgavehæftet. Nu? Og du må helt selv vælge, hvad for en farve du skriver med. Så tror jeg, jeg vil have den røde. Ja. Ligesom et røde hår. Det er rigtigt. Eller en brandbæl. Ja, det er også rødt. Så kan du bare skrive dit navn. Så vil jeg skrive det lige her. Okay. Det ja. Delle-Kaj, jeg tænker, at vi starter med din opgave. Ja, der er den her. Yes. Hvem har spist flest? Og her skal vi altså finde ud af, om det er de røde eller de blå pirater, som der har spist flest gulrødder. Ja. Og det gør vi ved at farvelægge de fade, som der ikke er blevet farvet endnu. Og så tæller vi sammen til sidst. Det var da en god idé. Vil du farve de røde, hvis jeg farver de blå? Det kan du bede dig selv i næsen på. Jamen, så må du gerne starte med at farve et fad. Så farvelægger. Så tager jeg den her ærende gulerod. Det var da en god idé. Så er den rød. Det var flot. Som en brandbæl. Men så kan jeg jo farvelægge den ved siden af med en blå farve. Nå, du tog nok den, der var mere på. Ja, færdigt. Okay, men så får du lov til at vælge først. Jamen, så tager jeg den her. Okay, god idé. Med alle de røde her. Dem er det mange af, hva'? Ja. Så farvelægger jeg den sidste. Det er en god idé. Ja. Sådan der. Skal vi starte med at tælle de blå? 3 plus 2 plus 3, det giver 8. Det var flot klæde. Du har da gået i skole her, er du ikke det? Det har jeg. Skal vi tælle de røde gulerødder? Der synes jeg. 2 plus 1 plus 4, det giver 7. Så det vil sige, at de blå spiste flest gulerødder. Nå, så har vi fået løst den opgave. Ja. Den lægger vi lige til siden. Og så skal vi tage kig på den her opgave. Prøv at se her, Delle-Kaj. Det er Jesperhus Hits. Ja. Og her skal vi finde ud af, hvad for en sang, der passer til hvilken af de her karakterer. Hvis det er den med frikadeller, så er det mig. Nå, nej, det er ikke den, Delle-Kaj. Nå, prøv at se, okay. Det er Rødspætte og Romkugle. Ja. Det er Hugo. Det er Rita. Og det er Dr. Træls. Ja. Så, skal vi prøve at kigge på den første? Ja, lad os gøre det. Så her står der, byens allerbedste rev, det er mig. Det er jo ikke en sang. Jo. Det er bare et underligt dækt. Nej, sangen der med der musik på. Okay, så prøver vi lige noget andet. Er du klar? Ja. Byens allerbedste rev, det er mig. Rita! Nej, Delle-Kaj. Hvad? Nu sang jeg den. Så skal du sige, hvad for en karakter det er. Det var fuldstændig ligesom på sadan. Tak skal du have, jeg øder mig. Jamen, det er nok Rita så. Så lad os lave en streg hen til Rita. Nå, så har vi den næste. Er du klar til at høre den? Ja, jeg er klar. De kalder mig Dr. Træls, og jeg hader djungledyr. Der tænker jeg næsten af Dr. Træls. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Er du klar til den næste? Ja, jeg er klar. Der er nemlig ikke nogen navn med i den her. Nej. Hey, ho, pirater, er I klar? Der må være Rødspætte og Romkugle. Det er nemlig rigtigt. Det er jo de eneste pirater her i Jesperhus. Det er rigtigt, der er faktisk ikke andre. Nej, ingen andre. Så. Okay. Så mangler vi faktisk kun én, men du må ikke lige kigge på, hvad for nogle karakterer vi mangler. Nej, okay, jeg holder med for øjnene, så. Er du klar? Ja. For det er svært at holde styr på djungledyr. Det er jo Hugo. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Min allerbedste ven. Er det din allerbedste ven? Og frikadellekammerat. Okay, så
Nu skal du se her, det er Kai. Ja. Yeah. Vi har matchet alle sangene til en karakter. Men i den her kasse, der er der faktisk én sang mere, vi skal finde ud af, hvad der er. Ja. Men kan du se, hvad der står her? Nej, det er noget der. Jeg tror, det er alene noget fansk. Der står bedesse venner. Hun taler i tårer! Nej, det er Kai. Det er fordi, at bogstaverne er blevet byttet rundt, så vi skal finde ud af, hvad det er for en sang. No. Så er du klar til, hvis nu jeg lige synger med den her tekst? Ja, jeg er klar. Okay, vi er bedesse venner. Flækkesmød! Nej, Delle Kai, du skal gætte, hvad det er for en sang. Jamen, jeg gjorde dig det samme, som du gjorde. Okay, så prøver, Pyrko. Så prøver vi lige noget andet. Nu nynner jeg bare sangen. Ja, jeg er klar. Det bedste venner! Det er nemlig helt rigtigt! Og hvis vi bytter rundt på bogstaverne, så kan der faktisk også stå bedste venner. Jamen, det er jo ren magi, det er! Jamen, så har vi løst begge opgaver. Og hey, hvor er du klog, Janne? Og ved du, hvad for noget vi får lov til nu, Delle Kai? Nej, det ved jeg ikke. At sætte frikadeller op på æbetræet. Hurra! Frikadeller, det er min yndlingstang. Er det rigtigt? Så klipper jeg lige en frikadelle til dig. Ja, vil du ikke gøre det? Jo, det skal jeg nok. Ja, jeg vil gerne, men alle de der frikadeller, de har givet mig frikadellefingre. Frikadellefingre? Ja, så bliver de så svulmer de let op. Det er okay. Så skal du se her, så skal vi lime den på. Det kan være, jeg lige skal ordne det med limen, så kan du bare pege, hvor du gerne vil have den hen. Ja, det er en god idé. Så, vi starter med din. Værsgo. Jeg tænker, okay, jeg får den ned til Hugo. Han vil elske at få spids sådan en. Nej, det skal altså være på træet, men vi kan gøre sådan, så han kan nå den. Ja, det er en god idé. Så er den klar til ham. Så sætter vi den herover. Nej, så bliver han glad. Det gør han. Så giver jeg lige så det ene over til Sigurd Sack. Jo, ja. Så bliver de også glade. Ja, så vil vi håbe, de ikke laver arbejdekartestræger. Så er der flere frikadeller på træet. Nej, hvor fint. Som sagt, så kan I også få fat i det her opgavehæfte, og det kan I læse mere om på vores Facebook-side. Hvis I tager et billede, imens I løser en af vores sjove opgaver, og lægger det på Instagram, så husk at bruge hashtagget Jesperhus hver for sig, for så har I mulighed for at vinde en af vores søde Jesperhus-bamser. Ja. Nå, jamen jeg vil sige tak for i dag, Delle Kai. Jamen selv tak, Janne. Det var simpelthen så hyggeligt. Jeg kommer ikke så meget ud for tiden, så det var godt, jeg måtte komme forbi. Jeg har virkelig synes, det var rigtig hyggeligt, Delle Kai. Dejligt. Kan du have det så godt? Vi ses i Jesperhus. Ja, farvel.